Det er dejligt at drømme, men det kan være svært at få lov til det. Især om morgenen. Så er det ud af fjerne! Kom og få tøj på! Stine! Stop! Så er det der mange! Du er ikke for længe på badeværelset, Stine. Der er også andre, der skal til. Det er sket en gang, at jeg ikke blev vækket. Jeg vågnede først, da de alle sammen var gået. Jeg drømmer stadig om den dag. Godmorgen. Nå, kom med. Du skal op. Kom nu. Klokken er mange. Op og stå. Kom til her. Så. Hallo. Hallo. Mads Kronborg. Hallo. Det er mig, din far. Jeg troede, du var julemand, der kom med en gratis fridag. Om to dage, så er det juleferie, Mads Kronborg. Oh. Pludselig gik den grusomme sandhed op for mig. Jeg skal først møde klokken 9. Jamen, så er det jo god tid. Stine, er du oppe? Ja, så høj, man kan komme uden at ramme loftet. Hold nu, krop! Jeg er her. Nej, ja, det kunne jeg næsten gætte. Hold nu, hvad er nogen i julen af? Hvad sker der? Jeg skulle bare se, hvor hurtigt jeg kunne komme ned ad trappen. Gik det godt? Ah, ja, ja. Nu må du snart være færdig. Ja, ja. Porcelleri. Bønnespier. Er det noget, vi skal hænge på juletræet? Nej, til aftensmaden. Det går ikke mere alvorligt. Jo, jeg kan. Vi skal til at leve noget sundere, og du skal af med den der. Så hør nu her, det er jo jul. Netop. Klokken er nu 7:45. Sider. Runk! Vi skal afsted nu! To dage til at aflevere ringen til Yrsa. Det skulle være let nok, men af en eller anden grund havde jeg svært ved at gå hen til hende og sige, hej, her er en ring. Hvad sker der, Stine? Hvad er der, Stine? Har du set dig i spejlet? Ja, nej! Hvad for en? Tag det roligt, Stine! Krumme snupper den! Der!